Nu vil jeg lave det her for den der lille pik derovre. Altså. Hvad hedder du? Jeg synes, mig? Og jeg hedder handicappets bedste. Hvad med dig? Jeg kunne ikke engang tale den lille. Gay. Hvad hedder du? Han hedder Hold kæft. Det er det eneste, han kan sige. Wow, der kom lige en blues. Nej, der kom den igen. Så kommer vi. Den kom fuldstændig lige i smasken. Nå. Jeg hedder... Og jeg hedder Jens. Din snærper ligner så i kisemøn. Nå, nu skal jeg i gang. Nu skal han i gang med sit tryllekunst. Okay, nu går jeg i gang. Ej, nu kæft. Hvad faktisk sker der lige med den der? Så svinger han. Ja. Kaster den op. Ja. Kaster den op. Og taber den. Han døde. Ej, kom nu, gutter, I skal lave noget sjovt. Nu er det min tur. Ja, jeg skal lige udenfor. Ja. Han gør sig klar. Det er også lige. I got scared too. Kom nu ud med jer, mand. Og nu går jeg udenfor, på grund af, at han skal gøre sig klar. Du er grim. Jeg ved det godt, for helvede, så lugter det. A lot shit. Nej, det skal ikke helt sætte på. Ej. Satan. Eller prøv at se her. Nu går jeg over til min nabo og spørger, om han kan slukke den op, for den kan jeg simpelthen ikke finde ud af at slukke. And I got together too. Ja, kom. One day, baby, breathe anything you like, on the street, ja, jeg ved det. And I got together too. One day, baby, Ja, det kom du, Andreas. Why? Jeg har et spørgsmål. Må vi bruge tapen? And the cat. Hvad? Må vi bruge tapen? Må vi bruge tapen? Må vi bruge tapen? Nej, du må jo aldrig. Alex var færdig, lille handicappet nabo. Så tømmer mig. Tag den nu. Basse. Det viser jeg. Det er formen på dig. The cat.